Hej, velkommen til en video på Roman Lemmer. Det skal jeg teste Root Beer Dog Beer. Det var en rigtig god energidrik sodavand. Ja. Jeg har smagt den mange gange før. Og det er ikke mere. Man købte den i lokale forhandler. Så er det buff. Det ligner cola. Fuldstændig. Den smager ikke. Hvis de kender det der billige bubblegum, det der man fik, det der lyserøde der. Fuldstændig som det smager. Det der man fik, da man var lille med tatoveringer. Den er rigtig god. Rigtig god. Mit yndlings sodavand. Energistrik til at sige. Men sodavand, tester. Hey, og subscribe.